For helvede, de der mærkelige svensker vil have, at jeg skal læse briefen. Utaknemmelige røvhuller. Skide socialdemokratiske nasserøve. De skal have alting serveret på et sølvfad. Nå ja, det vil bare kaste sig ud i det. Nu får vi se, hvad der står. For helvede, hvad står der? Botfirma. Botfirma. For helvede! De der svenskere er jo mere ligesom os danskere, end jeg troede, de var. Helvede! Hvad fik vi for noget? Nå, venner. Nu skal I høre. Jeg er helt vildt glad for det her, fordi at vi har fået et botfirma. Og det er jo super fedt, fordi at det er ligesom os danskere, så kan jeg føle mig lidt mere hjemme her i Sverige, at vi skal lave et botfirma. Så det er helt vildt godt. Ja, det er rigtig glad. Det er et botfirma, det bliver helt vildt fedt, vi skal drikke øl, det er jo det, vi skal lave, det bliver helt vildt godt. Det er et bot, ligesom I ved, Budweiser, det bliver helt vildt godt. Så skal vi drikke en masse øl og sådan noget, det bliver super. Det är klart. Det är klart att Berg ska göra det. Ja, det är klart. Ja, jag kan köra lastbilen. Ja, det gör vi. Det är klart att Berg ska göra en öl, eller hur?